Nu er det jo i hvert tilfælde sommer, og varmt som bare pokker, og vi skal holde havefester, og vi skal være udendørs, og vi skal have drinks til vores mad, og hvad vi ellers har. Og til sådan et formål skal vi bruge nogle af dem. Og hvis vi nu kun er nogle ganske få stykker, Poul Erik, så klarer vi den jo nok derhjemme. Men jeg kender nogle, de skal være 60 mennesker, og der skal både være til sodavanderne og til det alt sammen. Hvad gør man så? Jamen, så henvender man sig hos os. Ja. Vi kan levere isterninger, så det er en helt fornøjelse. Ja. Vi har i vores lille virksomhed sådan en lille bibeskæftigelse, Ja. hvor vi leverer isterninger til private. Okay. Og ja, det er bare et spørgsmål at henvende Og sig. det er så nogle fine, og hvorfor er de så fint klare? Jamen, det er jo fordi, de er produceret på professionelle isterningsmaskiner. Ja. Dels så selve produktionsmetoden gør, at de bliver så klar, og så har vi naturligvis også vandfiltreringsanlæg Ja. på Nå, det, vores det er ikke bare fra det er ikke bare fra haveslangen, nej. Og dem kan man komme og hente i sådan nogle fyre der? Ja, sådan en tønde som den vi ser her, eller en fustage, Ja. den giver man 300 kroner for, og kommer så og henter ved døren. Og hvor mange er der i? Jamen, der er cirka 1000 isterninger i. 1000 isterninger. Men jeg kan se, du har den jo også i lidt mindre udgave hernede. Ja, altså vi kan også levere sådan en lille kasse eller en halv størrelse, Ja. og det koster selvfølgelig lidt mindre. Ja, det er klart. Og der afhenter man ved døren. Det afhenter man ved døren, og man kan også, eller vi kan også arrangere, at det bliver leveret. Det koster selvfølgelig noget at få sådan en fragtmand til at køre det ud, men for eksempel til Frederiksberg, der koster det 180 kroner i transport, ikke? Så hvis man ikke lige har tid, det har man jo som regel ikke, når man er ved at arrangere sådan en havefest. Og man må jo også sige, hvis man nu skulle lave dem selv, så sikkert en masse poser og bruge det halve af dybfryseren, og jeg ved ikke hvad. Så Ja, og den tid, der også skal bruges på det, ikke? Søren. Og jeg skal lige spørge om en ting. Hvad med emballagen der? Jamen, den beholder man, og kan absolut bruge den for eksempel til opbevaring af kartofler eller æbler. Jeg ved, der er nogle af vores byggemarkeder, der sælger den netop til samme formål. Ja. Så, og det er den særdeles velegnet til. Ja. Så. Ved du hvad, vi skal jo lige have at vide, for det er jo ikke det, du lever af, at lave isterninger. I gør jo en masse andre ting, og hvad er nu det her? Ja, det her det starter jo egentlig med, at vi siden 1972 har leveret ismaskiner til det danske marked. Ja. Og udover det leverer vi i dag alle former for kommercielt køleudstyr, og så har vi også en afdeling, som decideret laver køleanlæg. Ja. Vi har en af vores vans stående her, som lige er hjemme og faktisk bygger et anlæg op. Så det er sådan de områder, vi dækker. Alt, hvad der har med kommercielt køl at gøre. Og det vil sige lige fra de store altså skibene med fisk, kan jeg se, der er et billede her, at I leverer sådan noget også. Ja, altså hvis vi tager isterninger, så har vi maskiner, der producerer fra 10 kilo i døgnet, og så helt op til 25 tons i døgnet. Så der er masser af muligheder, og vi har til alle de formål, man kan forestille sig. Og I indretter jo kølerum. Vi opbygger kølerum. Det er vores finske producent Porka, der leverer kølerum, som vi så bygger op på det danske marked. Ja. Både selve rummet, men også det dertilhørende køleanlæg. Ja. Og det vil sige, hvis man er professionel og står og skal lige have kigget lidt på det der, så er det jo en god idé at lige kigge på jeres hjemmeside. Er det ikke rigtigt? Det er der ingen tvivl om. Altså, og hvad hedder sådan en? Den hedder www.isterninger.dk eller også www.scotsman.dk. Og det ser vi hernede under dig. Ja. Ved du hvad, vi skal jo lige huske at slutte på den måde, vi starter. Jeg står stadig med denne her, og jeg kan ikke forstå, at den ikke er smeltet. Det ville den have gjort, hvis jeg selv havde lavet den. Hvor kan det være, at den ikke gør det? Jamen, det er jo måden, den er produceret på. Den isterning er bygget lag på lag på lag, hvor den isterning, du laver derhjemme, der putter du en portion vand ind i en pose, og det fryser så endda udefra. Det er også det, der giver spræk, eller rettere sagt, den matte isterning hjemme i privaten. Ja. Og jeg er den eneste, der har lagt hånd på det her? Det er du, ja. Når vi leverer isterninger, så er der ingen menneskehånd, der rører ved terningerne, før det kommer ud hos kunden. På det her produktionsanlæg, som vi har stående her, der kan vi producere 1,2 tons isterninger. Og som du kan se her, hvor vi fylder bøtterne op, så er der ingen, der rører ved isterningerne. Det foregår ganske automatisk via et internt transportsystem. Og det bliver hygiejnisk pakket ned i tønden i en plastikpose, som heller ikke er berørt af menneskehånd. Så det er så hygiejnisk, som det overhovedet kan være. Og maskinerne bliver der i øvrigt rengjort, totalt rengjort en gang om måneden, og løbende vedligeholdt og rengjort i løbet af den tid, vi bruger dem. Og det er friske terninger, man får, når man kommer og henter dem? Helt friske terninger. Det er ikke fra et gammelt lager? Nej, det kan jeg garantere for. Jamen ved du hvad, Poul Erik, så vil vi jo sige tak. For nu ved vi jo, hvor vi skal hente de der isterninger, når vi bliver nogle stykker, og ikke skal spille tid på det. Ja.
Og det foregår henne, hvor er det nu? Vi er i øjeblikket. Vi er på Avedøre Holme, Ja, og det er Avedøre Holme nummer 78 i Hvidovre. og der kan man holde foran her og hente tingene, Ja. når man har bedt om det lidt før, ikke? Man skal helst lige bestille det en dags tid i forvejen. Vi kan også, hvis der ikke er udsolgt, så kan vi selvfølgelig nå at levere på samme dag. Ikke? Flytte lidt rundt på det. Netop. Jamen, det var så en god besked, så nu kan vi jo godt sætte os ned i det grønne igen, og vi snakker måske med dig en anden god gang. Du finder jo stadig på nye ting, kan jeg tænke mig. Skal være meget velkommen. Tak skal du have.